Okay, jeg filmer nu. Kom op på siden. Jeg tror aldrig, jeg har prøvet så meget af en bane. Kom på højre side. Nej, jeg filmer bagfra nu. Du kan godt mærke, at jeg hjælper at hjælpe, ikke? Den kører fucking smooth. Det er det sygeste drunk ride, mand. Okay, Mark, tager du kig bagud lige nu? Godt nok. Simon, du er nødt til at køre herop, Simon. Okay, jeg stopper den. Nej, bare kør på. Stop. Du drejer her. Hvordan vil du dreje? Her. Hurtigt køn. Vi overlevede. Fuck, man, vi overlevede bilen. Shit. Og så skal vi by. Ja! Og julen ikke også, de lyser helt op. Succes! Mark, kig på kameraet. Succes! Og skal vi have næsten.